Hej og velkommen til Creamulas strikkepodcast. Jeg hedder Camilla, og det er mig, der er ejeren, kvinde bag Creamulas strikkepodcast her på YouTube. Jeg har også en Instagram, man kan gå ind og tjekke, og den hedder Camilla_Hansen_94. Og jeg skriver det også, eller har skrevet det i starten af den her video. Hvis du er ny seer, så velkommen til. Og hvis du er tilbagevendende seer, så rigtig mange gange velkommen tilbage. Det vil være lidt tid siden, at jeg har pottet sidst. Og det er noget arbejde. Der har været nogle lange dage. Og så har jeg ligget syg her den sidste uges tid. Stadig ikke helt sluppet af med det, men er nogenlunde ved at være ovenpå igen. Så nu kunne jeg lige finde tid til at lave et afsnit. Jeg håber lyset er okay. Jeg har fundet mit ringlight frem. Og så sidder jeg i et hjørne af stuen, hvor der er en lille smule lys. Jeg er ved at renovere lidt herhjemme, så det er faktisk, kan se i baggrunden, det er min seng. Jeg har skilt ad, så der er ikke sådan den der hvide væg ledig noget sted. Fordi de to værelser, jeg er ved at lave, det er soveværelse og et gammelt kontor. Så alle de ting, jeg havde der, har jeg jo et andet sted i huset. Og det gør, at der er lidt ting over det hele. Og derfor sidder jeg det sted, jeg kunne finde, bare lige foran sengen. Ja, så det håber jeg går. Det her afsnit, det bliver et afsnit omkring teststrik. Jeg har nogle teststrik i gang, og det ene af jer har jeg vist til jer. Og så er der 2 andre teststrik, som jeg også gerne vil vise jer. Det første, det jeg har på, det er min zipper sweater. Den første jeg lavede, jeg har haft den på i et afsnit før. Jeg plejer gerne at vi have noget med farve på og sådan noget, men mens jeg har været syg og stadig ikke er sådan helt oppe på toppen, så er den her zipper en af de varmeste sweatre, jeg har. Så det er derfor, at jeg har den på i dag. Ja, jeg havde ellers tænkt, at jeg skulle have min Carla cardigan på, som jeg også er blevet færdig med, men jeg fryser stadig ret meget. Så den her, det er altså den, der bliver fundet først frem, når jeg skal have varme. Så, men jeg tænker, at næste afsnit, jeg sparker lige ned til noget ned på gulvet. Næste afsnit, der har jeg min Carla cardigan på. Og jeg tænker og håber, at jeg når at lave nogle afsnit, som kommer lidt mere regelmæssigt, end det har gjort ellers. Ja. Den første, det er faktisk en, I har set før. Og jeg finder den lige frem. Jeg prøver her med at sætte bøjle på det, for at håbe på, at det bliver nemmere at vise, og nemmere at se. Og det er en teststrik for Sari Nordlund. Og altså testen er afsluttet og sådan noget. Opskriften er faktisk også udkommet. Jeg har bare ikke nået at lave min færdig. Men den ser sådan her ud. Og farven er overhovedet ikke gengivet. Måske der. Sådan en, ikke neongrøn, men sådan en grøn. Sidste gang, da jeg viste jer den, der havde jeg et ærme færdigt. Og var begyndt på ærme nummer 2. Og nu har jeg fået begge ærmer færdige. Og strikket, hvad har jeg strikket? 1,5-2 cm på kroppen. Jeg strikker den i en størrelse 6
Jeg har ikke lavet noter, så jeg har bare lige prøvet at winge den i dag og se hvordan det går. Jeg tænkte, det skulle gå lidt hurtigt, hvis jeg skulle nå at lave et afsnit i dag, inden det bliver for mørkt og så videre. I størrelse 6, og den er strikket på pin 4, og så ribberne er selvfølgelig strikket på noget mindre. Den har det her fine lace mønster, som Sari Nordlund, hun kalder den acorn sweateren, sådan et æren, og det henviser til det her fine mønster. Nu er jeg heldigvis nået til, at nu er det bare nedad, så nu behøver jeg ikke diagrammet mere til at se, hvad er det, jeg skal på de forskellige pinde. Det har jeg nogenlunde memoreret. Men det er faktisk også først der, jeg er nået til nu. Fordi på ærmerne bliver der taget ind, og der bliver slået op her på ryggen. Starter man her ved nakken og strikker frem og tilbage, mens man tager ud og laver den her fine skulder. Så der er ikke på noget tidspunkt, hvor jeg er nået til, jeg kan sige, nu er det bare rundt og rundt, så nu følger mønstret det, som det hele tiden har gjort. Jeg håber, det er en, jeg kan få færdigt til enten til jul, have den på juleaften, eller også at have den på til min fødselsdag. Jeg fylder 30 her til slutningen af december, mellem jul og nytår. Så der håber jeg lidt, at jeg kan nå at have den her på. Og den er strikket i, jeg har lavet sådan nogle kort, man kan ikke se, hvad der står på den her med genskinnet, men jeg har lavet sådan nogle kort her, hvor jeg skriver på, hvad er det for en opskrift, hvem er designeren, og hvad for noget garn har jeg brugt. Og lader lige videre til Acorn Pullover. Det er Drops Flora i farve 27 og Drops Kit Silk i farve 48. Og det er den her Kit Silk. Og det er Drops Flora i farve 27. Og det giver et så blødt, så blød en bluse. Og den glæder jeg mig helt vildt til at få færdig. Så nu er der forhåbentlig ikke så lang vej igen, som der har været. Testen blev afsluttet den 24. oktober, tror jeg det var. Og det man skulle have færdigt, det var bærestykket og et ærme. Det var det. Så halsen har jeg lavet samtidig med det, for at nemmere kunne finde ud af, hvor langt mit ærme skulle være. Fordi der synes jeg nogle gange godt, den kan trække sig lidt sammen, når først halskanten kommer på. Så derfor så har jeg lavet halskanten, bærestykket og det ene ærme til teststrikken. Og den er færdig. Altså teststrikken, ikke, der er lidt vej nu. Teststrikken er færdig, og opskriften er udkommet. Den udkom i løbet af den sidste uge, tror jeg. Og den er på den er på engelsk, opskriften. Så det skal man lige være klar på, når man går i gang med den. Men jeg vil sige, de engelske opskrifter og de engelske designer, de har det med at skrive meget udførligt, hvad man skal. Det er ikke altid, man skal tænke så meget. Man skal egentlig bare gøre, hvad der står. Så den er undervejs. Men den tænker jeg bliver rigtig god, når den engang bliver færdig. Ja.
det var det. Så næsten samtidig med, at jeg startede med, jeg kommer lige i billedet, så næsten samtidig med, at jeg startede med den her Acorn pullover sweater, der var jeg også gået i gang med at teststrikke for Chunky Krea. Og jeg har nævnt den en gang før, men jeg var ikke sikker på, hvor meget jeg måtte sige og vise om den. Og så var jeg inde og genlæse de beskeder, jeg har fået fra Veronica. Ja, der har Chunky Krea. Og hun skrev, at jeg meget gerne måtte dele billeder på Instagram. Så det tænker jeg også, at jeg må her. Og det er reklame, fordi jeg har fået noget rabat på garnet. Ja, og den sætter jeg også lige på. Den sidder fast. Den sætter jeg også lige på en bøjle, så den nemmere kan vises. Det er hendes Ida sweater, som ser sådan her ud. Min gør i hvert fald. Jeg strikker den største størrelse, og den bliver lidt større, end jeg lige havde regnet med. Jeg tænker altid, at jeg plejer bare at strikke en 2, 3, 4 XL, så det passer nok også her. Og så hed den størrelse 2 XL og 3 XL med en overvidde på 170-agtig. Så den bliver lidt større, end jeg lige havde regnet med, men rigtig fin opskrift. Der er de her, den kan man tydeligt se på kamera, der er de her mønstersekvenser på forstykket. Og det er der også på bagstykket. Der er bare, på min er der kortere på bagstykket mellem mønstersekvenserne, end der er på forstykket. Og jeg tror, at det vil udligne sig, når man har den på, hvis man har et lidt større bryst, end jeg har. Ja. Jeg vil lave ribben i bunden, så den er godt på vej, og så mangler jeg begge ærmer. Halskanten har jeg lavet. Jeg havde først lavet en halskant og lukket den af. Den blev virkelig, virkelig stram. Og det har jo ikke noget med opskriften at gøre. Det er bare mig, der ikke... Jeg tror, jeg har vendet mig for meget til at lukke af i italiensk aflukning. Så det der med at få lukket løst af, når man lukker ret over ret eller vrang over vrang, lukker sådan af, så ja. Det har kan min hjerne ikke lige, eller mine hænder ikke lige finde ud af. Så den har jeg faktisk lukket med italiensk aflukning. Den er på samme måde. Nej, ikke helt på samme måde. Men den er, man slår op her i nakken, og så strikker frem og tilbage, hvor man laver vendepinden. Så man strikker ikke hele stykket ud til at starte med. Så man har slået alle pindene op, bryder garnet, og så flytter man nogle masker, tror jeg. Det er lang tid siden, jeg har lavet den her. Og så strikker frem og tilbage med vendepinden, indtil man har strikket over dem alle sammen. Ja, og den er meget krympet sammen her. Jeg kan bedst lide på de små wire. Så skal jeg ikke mosle lige så meget med det. Men herude faktisk i begge sider. Jeg håber, det er inden for kameraet der. Herude i begge sider, der bliver der taget nogle masker ind, inden at man går i gang med ribkanten. Og det er en drejet ret ribkant, som skal laves på den her. Ja,
Den bliver strikket på pind 6. Med min strikkefasthed. Jeg tror faktisk også opskriften sagde pind 6. Ja. Og det er Ida sweateren. Jeg ved ikke, om den har været udgivet før. Det tror jeg lidt, den har. Men det er i hvert fald Ida sweateren, der er jeg er i gang med her. Og det er som sagt fra Chunky Crea. Og garnet, der tror jeg faktisk, jeg havde i her. Altså det er virkelig, virkelig lyst på kameraet, eller på, ja, sådan her, tror jeg. Den har lidt sådan en lyserød, lilla, grøn, turkis. Ja, det er svært at vise. Men det er i hvert fald hendes garn, silke, alpaca. Altså virkelig, virkelig lækkert garn, og det, altså jo, når jeg sidder og hiver i det, så fælder det, men faktisk ikke, når jeg sidder og arbejder med det. Så er det altså virkelig, virkelig lækkert og virkelig rart, og jeg tror, den bliver så dejlig varm, når jeg bliver færdig med den. Så, og det er farven Mermaid, altså havfrue, og har den her. Det kan være, det bliver vist bedre på den her. Men den har de her lyserøde, lilla, turkiseblå farver. Og jeg har overhovedet ikke skiftet bevidst, alterneret mellem de forskellige fed. Jeg har bare strikket et fed, så jeg kørt på, og så har jeg skiftet, når jeg løb tør. Og det er virkelig tydeligt på kamera, hvor det er, jeg har skiftet. Og det er det ikke i virkeligheden. Det eneste sted, jeg kunne se i virkeligheden, da jeg sad og strikkede, det var da jeg strikkede forstykket. Den her kant her. Den var tydelig. Så der skiftede jeg nøgle. Men de andre steder har jeg ikke skiftet. Og jo, man kan godt se lidt, at der er sådan lidt farveforskel, men ikke lige så tydeligt, som man kan på kameraet. Så ja. Så den er jeg også godt i gang med. Og der er ikke rigtig nogen deadline på det. Så, den har jeg også strikket løs på. Ja. Så piller jeg lige ud her. Fordi jeg har en teststrik mere. Og den er fra Nana og Mathilde. Over fra Garn og Glimmer. Også her på YouTube. Skal jeg lige have styr på det her ærme her. For Garn og Glimmer også her på YouTube. Og de har lavet en opskrift på en reste sweater. Som jeg har fået lov til at teststrikke. Og jeg teststrikker den i størrelse. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Den største størrelse. 2XL måske, tror jeg den hedder. Og det er sådan en, hvor man meget gerne skulle få brugt lidt af sine, i hvert fald mohairrester. Jeg strikker den i, jeg har vundet alt det op, jeg havde, men det der Any Day Dye Me, sådan en DK-vægt garn, i sådan en, den er ikke så hvid som på billedet. Den er mere sådan en råhvid. Ja. Skru lige lidt ned for lyset. Ja. Måske den her farve-agtig. Måske lidt, ja. Sådan lidt råhvid i det. Undskyld. Og så består det af
mohairrester. Og lige her kan man overhovedet ikke se, hvad det her er. Jeg må lige se, om jeg kan dreje her. Der kan man overhovedet ikke se, hvad det er. Men det er faktisk en masse forskellige mohairfarver, som jeg har bundet sammen. Og alle farverne har jeg også på sådan et kort her. Så det er den der Any Day, Die Me, og jeg ved godt, I kan ikke se en dyt af, hvad der står. Men her er farverne. Jeg tror også, jeg har dem på store, eller i hvert fald de sådan dunder, jeg har tilbage af det. Så det kan jeg tage lige om lidt, hvis jeg kan nå dem derfra, hvor jeg sidder. Ja, det var foran. Den ser sådan her ud. Og jeg elsker den. Den er så fed at strikke på. Farverne er lidt mere tydelige i virkeligheden, end de egentlig er på kamera. Det er en klassisk raglan sweater med vendepinde her i nakken, eller ja, det er foran, men så man strikker frem og tilbage over nakken, kan man se her, der er lidt lyserød og lidt grøn. Hvis jeg vender den, så er der en større blok med orange her. Så der er altså nogle vendepinde for at få den her til at sidde rigtig godt. Jeg har valgt, og det bliver sådan en højhalset model, og jeg har valgt at lave med sort halskant og ribben, altså for enden af ærmerne og nede i bunden af blusen, de bliver også sorte. Og det tænker jeg, det vil jeg gerne, fordi det her med at mig og lyst tøj, det er nogle gange ikke super godt. Så også det her med, at jeg vidste, jeg havde noget sort garn, som jeg godt kunne tænke mig at få brugt. Så tænkte jeg, at det kunne være en sjov feature med sort halskant, med sort, altså det er stadig det her Any Day Die Me garn, og så følgetråden bare en sort brushed alpaca, som giver det her fine melerede udtryk. Den er i drejet ret, så vrangmaskerne er bare helt almindelige, heldigvis. Ja, så jeg er gået i gang med det ene ærme, og man kan godt se, at de her farver, de ligger lidt mere i tykkere blokke, end de egentlig gør på trøjen, eller på kroppen. Ja, men det gør mig egentlig ikke noget. Jeg synes, det tog lidt tid at lave den der magiske garnnøgle, men det var mega sjovt at sidde og få fundet, altså tilfældigt når nu er det den her farve, og den skal være så og så lang. Og stadig det der med at prøve ikke at lave noget system i det. Det har egentlig været det jeg lidt skulle øve mig på, fordi jeg vil gerne have det tilfældigt, men alligevel så ender det også nogle gange med, at jeg sidder, men nu har jeg lige haft den, så nu burde det være den her eller den her. Så det der med bare at lukke øjnene og trække en snor, og så så blev det den farve, det blev. Og der er også nogle steder, hvor jeg så lige har haft en, der er nogle af stederne her, hvor er det henne? Her for eksempel. Det er ikke sikkert, man kan se det så tydeligt, men så har jeg en stribe rød, en stribe grøn, en stribe rød, en stribe grøn. Og det er jo det der med, når nu
Ej, det blev ikke meget godt. Det er jo det der med, at når nu det skal være det der tilfældige længder, at når nu man så kommer ned og skal strikke rundt på kroppen, så har det jo en vis længde rundt, og det har jo bare passet med, at jeg har kunne få 4 striber, hvor 2 af dem har været grønne, og 2 af dem har været røde. Ja. Ærmerne bliver sådan nogle ballonærmer-agtige. Der er de antal masker, der er, og så bliver det egentlig bare strikket lige ned, og så med nogle indtagninger, og så kommer der en rib. Jeg er stoppet her, hvor jeg er, fordi at jeg er begyndt at strikke mine sweatre en lille smule kortere, end jeg egentlig har været vant til før. Og derfor så vil jeg gerne lige prøve dem på. Så derfor så tænker jeg, nu gik lidt død i og skulle blive ved med at strikke så meget mere rundt ned i bunden af den her. Så derfor tænker jeg, nu gik jeg lige til ærmerne. Og de går forholdsvis hurtigt. Det er på en pinde 4,5. Jeg havde lidt udfordringer med strikkeprøven. Jeg lavede 3 forskellige. Jeg lavede en på pinde 5,5. Det virkede overhovedet ikke. Det blev alt for stort. Så prøvede jeg på en pinde 4,5. Det passede nogenlunde i bredden, men i højden var det rimelig skævt. Og så prøvede jeg på en pinde 5, og det virkede heller ikke. Så det endte med en pinde 4,5. Og så så blokker jeg lidt og sådan noget, for at få de rigtige mål på. Men jeg kan sagtens passe den, og alt er godt. Så den glæder jeg mig også til at få færdig. Ja, så er det farverne. Og jeg beklager, det rasler og skrætter lidt. Jeg har de sidste farver liggende i den her pose. Den sorte har jeg ikke. Nå, vi blev lige afbrudt. Jeg havde ikke så meget strøm på, så nu har den lige fået et par procent på min tablet. Og så skynder jeg mig lige at afslutte og få proppet noget strøm i og få redigeret den til jer. Jeg håber, jeg når det, inden den skriger på hjælp igen. Vi kom fra farverne på min garn og glim teststrik. Og der var Any Day Daimi, det var den tykke af dem. Så den sorte er en brushed alpaca i farven sort. Så er der den røde. Beklager knitren. Den røde er de sidste jeg nævner er Drops Kid Silk i farven 61. Sådan en rigtig rød. Så er der en elektrisk orange. Det ligger selvfølgelig nederst, dem jeg har skrevet øverst på. En elektrisk orange, sådan en rigtig, den er mere rigtig herude, sådan en rigtig orange, sådan en græskar orange. Den hedder bare elektrisk orange, og er farve 49. Så er der den grønne her. Den skal også herud, før den virker rigtigt. Og det er den, der hedder papegøjegrøn, og har farve 48. Den samme som min Acorn sweater. Så er der sådan en lyserød. Den hedder Cherise og har nummer 13. Det er også fra Drops Kid Silk. Så har jeg en blå, og den hedder kobaltblå i farve 21. Så er der sådan en gullig. Jeg havde håbet, den var lidt mere tydelig sammen med den hvide, men man kan ikke se den. Den hedder limonade og er farve 13. Den ret anonym farve. Og så mangler vi 2. Der er den her. Sådan en lilla. Den hedder bare lilla.
og har farve 11. Og den sidste, den har jeg heller ikke brugt så meget af. Den hedder farve 15. Nej, den hedder ikke farve 15. Den hedder 58 og hedder Aquamarine. Og sådan en blålig, lyseblå, kan man heller ikke rigtig se i blusen. Så det er alle de farver, jeg har i min garn og glimmer bluse. Jeg tænker ikke, vi når mere, fordi strømmen har allerede fået besked om igen, den er ved at tør for strøm. Så jeg må hellere afslutte og sige tak for den her gang. Det var fedt at være tilbage, og tak til jer, der ser med, om I er nye eller tilbagevendende seere. Så jeg håber, at jeg inden for en uge når at lave et nyt afsnit til jer. Og ellers så rigtig god strikkelyst, til vi ses.